This is actually pretty warm. The Blue Lagoon. Jeg hedder Anna og jeg er 17 år gammel og jeg er meget interesseret i finsk damer. Jeg hedder Natalia og jeg er 18 år gammel og jeg elsker at rejse. Dear viewer, here we have the Icelandic horse. Come with me. Startled by the vast beauty of Iceland, here they lie in their bouses. This here is the Icelandic rocker horse, but you can see it by his amazing hair. Hej, jag heter Dagmar och jag är 17 år. Jag pratar svenska för att jag föddes i Sverige, men inte danska som alla andra. Hej, jeg hedder Fjóla Reykdís og jeg er 17 år gammel. Min yndlingssport er handbold og jeg arbejder i verdenskrig. Jeg hedder Kjartan og jeg snakker meget på biografen. Jeg kan have en kop kaffe, tak. Hej, jeg hedder Sóley og jeg er 17 år gammel og jeg spiller volleyball. Hej, jeg hedder Bryndur og jeg er 17 år gammel og jeg elsker at spise McDonald's. Jag heter Selaug och jag är 17 år gammal. Jag åker snowboard. Jeg er Sigurður, jeg er 17 år gammel. Jeg elsker at få i biografen. Jeg elsker mine venner og min hund. Hej, jag heter Hugrún och jag är 17 år gammal. Jag spelar fotboll med Breiðablik. Jeg hedder Markus, og jeg er 17 år gammel, og jeg kan godt lide basketball. Jeg hedder Maria og jeg er 17 år gammel. Min yndlingsfarve er lyserød. Jeg har meget sød hund som hedder Sofie. Þetta er jeg og Sofie. Jeg er Bjørn, og jeg er 17 år gammel, og jeg kan meget godt lide at træne crossfit. Jeg hedder Haugur, og jeg er 17 år gammel, og jeg har svært. Jeg hedder Árni, og jeg er 17 år gammel. Jeg elsker kikemælk, og jeg er også en kikemælk. Hej, jeg hedder Sten. Jeg er 17 år gammel og jeg elsker mine venner. Jeg hedder Steindor, jeg er 17 år gammel, og du er lækker. Now we're gathered in front of a sports event where all kind of man's pieces come together. Let's go, let's look at this event. Her til islandske strande, der er rigtig godt og til god til at sole sig.